faktisk sat mig op til det der stand-up. Første mølle, ikke? Jo, det er først i morgen. Hvor mange minutter har jeg? Hvor lang tid er jeg på? 5 minutter. Fuck, shit. 5 minutter, det var helt sindssygt. Jeg havde forberedt 20 minutter, hvad fanden skal jeg gøre? Jamen, det passer egentlig meget godt ind i det, jeg vil tale om, fordi at, ja. Hvis ikke sadlen i går, det var meget længere. Og så prøvede at godt det ned, og så skrev jeg ind til dem. Jeg skrev til ham, Niels Fuglsang, for helt ærligt, bare giv mig 10 minutter. 5 minutter, du kan ikke få 10 minutter. 5 minutter, det er mega meget. Det er det altså ikke, når jeg står og øver. Men mit stand-up, det er så også lavet omkring, hvorfor der ikke er flere kvinder, der laver stand-up. Men det kan jeg sgu da godt forstå. 5 minutter, mand. Har I nogensinde talt med en kvinde? Altså, jeg har aldrig sagt noget. Seriøst. Men det er jo næsten der er videnskab bag det. Jeg har mere data med, men jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå. Tekster, altså. Ja, meget mandsdominerende verden. 5 minutter, that's it. Okay, jeg hedder Amanda. Jeg har tabt et væddemål, og det er derfor, jeg er her. Fordi jeg har været gift i 10 år, og min målgruppe forsvandt, men jeg er 40 år, sådan den der bamse Viggo i gymnastiktasken. Jeg er bare meget klammer. Men det når vi heller ikke til at modpiste. Jeg kan ikke nå det hele, mand. Ja, men så efter jeg havde været skilt, jeg tænkte, fuck, hvad skal jeg lave? Og så slog det mig. Så skulle jeg lave stand-up, det er genialt. Altså, nu ved jeg ikke nu, jeg skal fortælle jer, hvordan jeg var gift efter første år. Jeg skal sgu lave stand-up, jeg kan stå og snakke, jeg får en mikrofon, døren er låst, I skal lytte til mig. Og så går 5 minutter, fuck, det er nederne. Men efter de der 9 år, det der sker, jeg har hørt om det der med mønten, ikke også? Man putter mønt ned i glas først, altså, hver gang man er sex, så putter man mønt ned, og så bruger man resten af parforholdet på at tage den mønt ud. Det er slet ikke det, drejer sig om. Det drejer sig om de der ord, som kvinder siger, som de putter ind i mandens hoved. Efter et år, så er det fuldstændig fyldt op, så drejer det sig om, hvordan får de der ord ud igen, så der kan komme nogle andre ind igen, så han kan høre noget, man siger. Fordi, og det der teksten kommer ind, fordi vi har noget, vi skal ud med, ligesom I har, vi skal af med. Mod munden, og det gør I unge, I ved det godt. Det er altså rigtigt. Kvinder, de siger 9.000 ord i døgnet. Men de siger 3.000, ikke? Det er rigtigt, det er det sjoveste data, der. Og vi siger, at vi har 20.000 ansigtsudtryk og lyde i døgnet, som vi bruger til at få leveret de der 9.000 ord. Og mænd, de har 7.000 i gennemsnit. Så vi kommunikerer bare mere. Og der er en tegning, og den er altså ægte. Jeg har så lavet den her. Og den er der, men der er vi ikke tid til. Det er så, og det er ikke et liv, altså mandens hjerne er så større end kvindens, det var ikke lidt tur at stå bag. Men det her, det er damernes lytte- og talecentre, og det er mandens. Vi kan jo det, at vi kan faktisk lytte og tale samtidig. Det kan vi. Det kan vi, det gør vi. Vi tænker højt. Det gør manden ikke. Og ikke nok, man ikke gør det, han forventer heller ikke, at vi gør det. Så ligegyldigt, hvor du siger, du skal ikke tage det, skal taler bare højt. Han kan ikke tænke højt. Det kan han ikke. Altså han taler, og så tænker han færdig, og så siger han noget, men det gør vi ikke, og det er sådan et helt grundlæggende problem. Men udover at jeg har læst den her fremragende bog, og jeg er gift i 10 år, så er jeg også parterapeut med speciale i at blive skilt. Alle kvinder, der kommer til mig, de vil så gerne snakke med deres mænd, det er deres våde drøm, og veninden har den der mand, og så ligger de om aftenen og snakker sammen og sådan noget, og de bare sådan, nej, det vil jeg også, jeg vil bare gerne tale, og det er alle, og det er verden over, faktisk. Så det er hele det. Og mandens, alle de mænd, jeg taler med, de vil bare gerne have stillhed. Og det er rigtigt, og det var også fint, det er bare kærlighed, hvis vi er til at stille, og det har et helt andet sæt omkring, hvorfor det er, at det med stillhed, men det gælder ikke. Ja. Har I hørt om den der bog? Det er ikke den her. De 5 kærlighedssprog. The 5 Love Languages. Ja, godt. Cool. Den er de helt vildt med. Dem jeg er parterapeut for at coache, det er over USA. Og så har jeg spurgt det her spørgsmål meget tit. Både mine kunder, også på åben skærm, hvor jeg bliver interviewet. So, what love language does your husband speak? Og igen, det er ikke noget super sjovt. Det er helt rigtigt det her. Så svarer jeg jo ærligt med dansk. Blowjobs and silence. Og jeg er heller ikke bare noget, jeg siger. Det er hans kærlighedssprog, og igen, det er ikke noget ondt ment overhovedet. Men jeg har tænkt over, jeg ved ikke om det kommer med på, hvor langt hen man er i forholdet. Hvad er det egentlig, han helst vil have? Er det der blowjob, eller er det stillheden? Må jo nogen kan hjælpe mig med det, men jeg ved ikke, hvad det er. Er der nogen, der har været sammen med nogen i over 1 år?
Jo, jeg mistede jo min målgruppe tidligere. Ja, men det står der så også i den her bog. Der står, at kvinder de har 4 gange så stor sandsynlighed for at få kæbeproblemer. Det står der Medical British Association. Jeg har startet under. Så jeg lyver ikke. Det var måske lige tid til. Det står her. Og det er som argument for, at vi taler mere. Det er jo mit 6. kærlighedssprog. Jeg skal komme på det. Det er ikke med hans. Jeg tror i hvert fald ikke, det er helt noget. Jeg har i hvert fald aldrig fået de kæbe med at tale. Er der nogen af jer, det? Nå, ja. Nå, men så stod jeg der efter 1 år og 3,285 millioner ord. 1 år inde i forholdet, pisse ondt i kæben. Det eneste chance er der nu for nogensinde at få 1 til ord, altså de praktiske beskeder, man skal give til sin mand og sådan noget, men det er umuligt, for det er fyldt op. Han får under halvdelen ud og alt det der ind og sådan noget. Og får slet ikke noget ud til sidst jo. Så tog jeg godt for noget. Det eneste jeg skal gøre nu, det eneste jeg kan gøre nu, det må holde kæft. Det er virkelig svært. Hold kæft og lyt, og så bare vente på, at han siger noget. Han siger stadig ikke noget. Men det passer ikke, fordi han siger jo ikke noget. Eller han siger faktisk ikke noget. Og det siger han, hver gang jeg stiller mit yndlingsspørgsmål, som er, skat, hvad tænker du på? Ikke noget. Og det står lige her. Ja, rundt her. Ikke noget. Uden bedst. Han spurgte mig om det 1 gang. Jeg snakkede i 20 minutter. Hvad tænker du på? Det er mit yndlingsspørgsmål. Jeg kan huske første gang, vi var flyttet ind sammen, og vi hørte den her romantiske sang, og jeg tænkte bare, jeg ved lige præcis, hvad jeg tænker på det der, og jeg kiggede på ham, Julie. Hvad tænker du på? Ikke noget. Men han har sagt det ikke sådan. Jeg tror, det var det, jeg har meget her. Så jeg håber, I vil se mig igen. Tak. De nylige så fandme røv. De er skide gode. Og vi skal direkte videre til næste komiker. I skal give en kæmpe stor hånd til Kasper Thorup.